Der er vist kommet noget nyt. Vaults of the Ancients. Lol, dude, jeg tror, der er kommet noget nyt. Vaults of the Ancients. Oh my god. Dude, en fed. Så hvordan... jeg havde lige glemt. Jeg skal lige bruge 5 minutter til at vende mig til den field of view her. Ej, det kan jeg godt forstå. Jeg kan ikke se noget på min skærm. Det er så tæt. Du er synlig. Nej. Jo. Jeg var på den anden side af muren. Ah! Ej! Det lignede, jeg troede virkelig, du var indenfor. Det er sådan en lygfejl, det der. Det ja, det er det virkelig. Det er ikke en fejl før, det havde en fejl lyg, det der. Ej, det er helt ærligt. Det er sådan en fejl, det, jeg aldrig lavede. Var det ikke godt fint? Var det ikke godt fint, hva'? Jo. Så ligger nogle bluster, jeg kan ikke huske, det der. Blunderbuster, noster. Men hvad er det der til venstre for os? Den der storm der. En storm? Åh, oh, wow, den er speciel storm. Det er meget mere spændende. Lad os tage derhen. Se, vi er jo langt fra det. Jeg er kommet til at hoppe ud over. Nej. Kan du finde mig? Jeg så lige før det jo. Fuck, har du. Hvor er du hen? Står du oven i mig? Ej. Jeg lå lige her. Jeg tror, jeg jokede bare med, kan du finde mig, og så kunne du ikke finde mig. Prøv lige at lægge dig igen. Ja, jeg kunne... Nej, fordi jeg stod oveni der, så var det faktisk helt væk. Jeg kan ikke se dig sådan her overhovedet. Nå, okay. Nice. Jeg lige står rigtigt. Ej, helt ærligt. Men hvordan faldt du i den, når du var der? Jeg ved, jeg hoppede bare for at stoppe den animation der. Ej. Der er et pære skib. Åh ja, der er et skib, ja. Vi kan godt smadre dem, hvis der er. Nej, nej. Nej? Nej, er stormen væk? Men det er væk, ja. Det der ildepis, det er væk. Så skal vi smadre de idioter, der. Ja, der kommer også et pladeskib fra venstre. Nej, jeg hoppede ud over. Det er ikke lige den bedste timing. Det er fordi, vi har valgt det lille skib. Der er ikke plads til, at jeg kan hoppe. Surprise for a Fazem incoming. Åh, det er Reaper's hideout. Det kan være, de har noget treasure. Det tror jeg ikke, de har længere. Alright. Lock them up, Jerry. Yeah. Ej, det er ondt. Ui. Nu skal vi tage deres speciale kvinde. Ja, lige præcis. Ja, de havde en treasure herinde. Nice. Ah, der var ikke noget i. Nej, der var ikke noget i. Det var en af de der tomme nogen. Den er god. Nej, jeg nåede ikke at tage noget af deres kister nedenunder, når de er sunken nu. Det er også lige hurtigt deres plads. Det var da hyggeligt nok. Hvor fanden er de henne? Someone sunk your ship, man. Jeg ser ham. Det er fordi han er FK. Nevermind, han er død. Nej, det er ikke. Kan man give en gunpowder barrel til ham, der dude med? En helt almindelig en. Ej, Jannik! Okay, jeg joker. Jannik! Jeg joker bare. Jannik for satan! Jeg tror måske, vores quest er inde på den ø der. Den her ø her. Mhm. Ej, ja, jeg kan vide, om vi skal... Den sådan opdaterer lidt langsomt. Jeg tror det hele herovre på den anden side af øen. Der er flere skeletter her i hvert fald. God damn idiot-skelet. Oh god! Uh-oh. Nej. Ej, nu stopper det. Jeg er død. Kan du ikke lige komme og rest mig? Det minder du ikke. Ja, det var her jeg kom til, før inden de skeletter, de angreb mig. Jeg er nået hertil, så begyndte den bare at gå fuldstændig... Her går den fuldstændig mok. Det kan være, vi skal grave her. Ja! Du fandt noget. Uh-oh. Whoopsie. Skeletter! Lad os bare smutte. Smutter vi bare frem. Har du taget tingene? Ja. Og det er en eller anden flaske? Ja. Nej, det var et eller andet stykke papir. Ah, okay. Der kommer. Whee. Så, hvor er den der ting? Jamen, jeg samler den bare op. Nå, jamen så må vi have en eller anden ny form for quest. Ja, vi har fået et kort. Og. Ja, okay. Ej. Det er svært. Ja, men det er det der.
Er det så? 100p. Ja, så har vi da ikke brug for det. Nej. Men der står... Dude, vi skal jo finde flere dele af kortet. Der er jo ikke noget X på den. Nå. Så går vi og graver over det hele der. Tror du ikke også, at det er Plunder Valley, vi finder det næste stykke? Nej, der skal bruge kompasset. Det næste er lige herinde, tror jeg. Okay. Jeg er ikke lige sikker, jeg venter lige på, at den opdaterer den her. Ja, det er det. Ah nej, det er her. Okay, nice. Vent den. Oh no, the squeletons. Jeg smutter! Jeg har fået den! Ja, nu har vi to dele af mappen. Ah, skat, man. Skibbidibidibbombedabob. Bombedabob. Skibbidibidibbombedabob. Ja, jeg er ret sikker på, det er den her ø. Ja, det er den her ø. 100% sikker på, det er den her ø. Sådan der, jeg fandt det. Ej, hvem havde regnet med, at der ville komme skeletter? Jeg skyndte mig at tage det der, Ja. Jeg skyndte mig at tage delen. Ej! Ja, nu har... Vi har i hvert fald til, at der er et kryds på kortet. Men det kan være, der er mere end et kryds. Jeg tænker også godt, der kunne være mere end et kryds. Fjerde del af kortet. Goddammit! Okay. Er det forkerte sted? Nej, nu går den helt amok. Ja, det her. Vent det. Har du allerede fundet det? Skide skeletter! Ja, jeg har fundet det. Stærk. Jeg er død. Nej. Jeg tog kampen mod skeletterne. Okay. Fjerde del. Okay, så endte det op med kun at være et kryds alligevel, døds. Nå vel? Jo. Ej. Direkte vest, direkte vest. Skal jeg stege en fisk? Ja, jeg gør det. Stege alt det, du kan nå, tænker jeg. Tror kun, jeg kan nå at stege en fisk. Tror du kan nå at stege to? Det tror jeg ikke. Åh, for at se, hvor brugelige det er derude. Oh, it's beautiful. It's a beauty. Oh my god, it's a beaut. Ja, den passer bedre end den. Den er nice. Åh, der kom solen ned over klæden. Ned under klippen. Og nu er det pisse mørkt. Åh, det er kedeligt vejr, det her. Jeg kuggede fisken helt perfekt. Stærkt. Den er burned, eller hvad? Ja. Ej, var det trophy-fisken? Jeg tog bare den største, jeg kunne se. Nej, Janik. Ej, jeg jokede. Det var bare en af de små. Du holder dig ude af køkkenet. Du hvad? Du er ude af køkkenet. Ja, du er bandet. Du er bandlyst fra køkkenet, dude. Er du sikker? Ja, du er bandlyst fra køkkenet. Det er den første, jeg har været op, der er. Nej! Den første i dag! Ja, det skal nok passe, ja. Det er også den første, der er lavet. Okay. Yeet! Au! Åh, okay. I'm good. Det første er nok, det er det andet er nok. Lige her. Lige her. I hvert fald et stykke fra hinanden. Du er det forkerte sted. Kan jeg godt garantere. Ja, jeg er det forkerte sted. Ja, det kan jeg godt garantere mig. Her. Nej. Her. Nej, du er alt for langt op. Nej, jeg har fundet det. Helt... Men hvad? Jeg har fundet det. Du, det helt forkerte sted. Jeg har fundet det. vent, der var direkte guld i den her. Nå? Under guldet var der Devil's Ridge Silver Key. Der er en haj på vej ind til dig. Ja. Jeg håber, den spiser dig. Ja, kan jeg ikke tåle Nutella-blodet. Så. Please! Nej, og for helvede! Nej, au. Okay, hvor fanden skal vi så hen? Vi skal vel til Devil's Ridge, fordi den hedder Devil's Ridge Silver Key. Ja, jeg fandt det. Sydøst. Okay, I'm going. Men du går også, eller hvad? Ja, det gør du også bare. Det er helt i orden. Ej, de så mig hoppe af. Så de er i gang med at dreje. Jeg kan lige nå at kaste en ildkugle på dem, tror jeg. Jeg tror, jeg når op på skibet. Eller skal de se på dig noget mere? Ej, jeg missede dem. Jeg når at komme på. Nice. Så kast nogle ildkugler. Ja, jeg venter lige lidt. Jeg lader dem lige glemme lidt om dig.
Du skal begynde at brænde dem nu, for jeg er i gang med at dreje af, så det er det perfekte tidspunkt. Oj. Jeg så flammerne. Yeah, buddy. Good job. Ej, de er ikke stoppet. Fuck. Jeg kan ikke engang se, der er skibet nu, på grund af bølgerne. Ja, det kunne jeg heller ikke, men jeg tror faktisk, jeg kommer op på det den her gang. Same. Helt klart, helt klart. Du tager jeg på deres sti. Jeg er på deres sti. Jeg tager den anden side. 2 sekunder. Sådan der, jeg er på modsat side. Er du klar? Ja. 3, 2, 1, go! Så vær klar til de spawner nu her. Har de ildkugler? Nej. Ja, hvis du tager de tre, de har der, så har de ikke nogen. Sådan der, de har ikke nogen kanonkugler. De er spawnet! Nice. En er død. Hvor fanden blev den anden? Oh. Here come. Got you. Crispy. Nice. Okay. Er der en klippe et eller andet sted i nærheden? Ja. Så kan vi lige se, at vi kommer tilbage på vores eget skib, som bare er sunket. Ej, jeg kan se vores eget skib, det er godt. Nej, jeg håber det er vores eget skib. Nu skal du være klar. Ja. De er her. Og den ene, han røg ud over. Den ene, han tager en mermaid herop nu her. Au, for helvede. Kan jeg nye skud? Au. Dam da da dam da da dam da da dam da dam da da dam da da dam. Husk, han kommer med mermaid nu, Lyk. Ja. Åh, hvad sker der? Det er skib synker. Det er sunken, ja. Så er han ned. Så tror jeg, at de stopper med at følge efter os. Det er fandme løgn. Det er bare... Megalodon. Fisk, no fisk, problem. Lyk, du har burned en fish. Ej, hvor er det simpelthen bare så amatøragtigt. Så, er den død? Ja. Hyggeligt. Crate of precious metals. Ej, gemstones. We fat rich. Ooh, meat. Ooh, sweet nothing. Ooh, sweet nothing. Ooh, sweet nothing. Ooh, sweet nothing. Seriøst, de er bølger her, gør. Not cool. Not cool, bølger. Den kender jeg ikke, den der. Det er grædekisten. Hva? Den her kiste her, den græder nogle gange, og hvis den begynder at græde, så fylder den ens båd op med vand. Okay, så den skal vi af med hurtigst muligt. Ja, kinda. Men nu skal vi jo lige ind og klare det der mission, vi faktisk er i gang med først. Ja. Vores båd begynder at fylde sig med vand. Kisten, den græder. Ja. Jeg vugger den. Så jeg tænker, bestemt vi lige smider den af båden. Ja, over på land derovre. Vi skal bare lige huske at tage den på båden. Ja, men hvis vi ligger lige herude foran, så... Okay, jeg har taget keyen med nu, så gætter jeg på, at jeg bare skal finde en eller anden form for indgang. Read key. The bore covers and sand beneath the vast cliff. The island's east beach. Oh my god. Vi er tilfældigvis også stoppet lige der, hvor vi skulle hen. Nej vel? Jo. Sindssygt. Ja, jeg tænker, at vi lige lægger lidt længere fremad, så kan vi gribe dem med harpunen igen. Nej, det kan vi godt her, dude. Det kan vi sagtens her. Sagtens. Prøv at se den hej der! Wow, what the hell? Det er en landhej. West Cliff, East Beach. Hvad skal vi gøre ved den skide borre? Dude, fandt det! Nå vel? Jo, kom.
på den her sten her var der sådan en lille lortested, man skulle trykke. Oh! Wow! Jeg ville have troet, at den ville tage hele vejen ind. Wow. Hyggy. Nå, vi skal bruge en kige mere. Nå. Vent, ja. Nej, vent, hvad? Hvad er det? Lad os komme med ind. Oh, okay, okay. Hey, du kan bare slå lidt. Oh, money! Fat loot! Oh my god, det tager lang tid om at tælle op. Money! Man skal holde det inde. Ja. Sygt. Og der er fat treasure. Der er mange coins. Skal jeg ikke bare lige begynde at tage nogle af de kister herude? Trigger en eller anden trap, hvis der vi tager alle coinsene. Trap? No way, Jose. Okay. No way. Jeg flytter lige nogle af kisterne ud af den her dør, som garanteret lukker, fordi der er en trap eller sådan noget. Der er også nogle kister deroppe. Ja, der er kister. Der er guld på det hele. Lige præcis, der er guld vildt mange steder. Hvad fanden, en mønt? Boremedaljen. Okay. Dem ligger jeg lige her foran, for dem tror jeg, vi skal bruge. Ja, jeg har lige fundet en mere. Dem skal vi bruge, så lad være med at lægge dem ud foran døren. Den lukker! Tag boremedaljen. Nej, dem skal vi bruge. Jamen, skal vi bruge dem herinde? Ja, 100%. Der er sådan noget solution piss her. Nej. Jeg har dem igen. Så bare lige tage de skatte ud, du kan. Kæft, det går langsomt. Vent, ja, vi har stadig et kvarter. Jeg fandt boremedaljen. Nice. Jeg smider ned til dig. Rimelig sikker på, at vi skal bruge alle tre. Den er stoppet. Den er startet! Den falder resten af vejen. Oh my god, no! Vand! Okay. Vi skal have de der medaljens i lige nu. Hvor er de boremedaljer, Tanden? Lige her! Okay. Men har du taget dem? Nej, godt så. Nej! Vi skal gætte den rigtige... Vi skal gætte den rigtige... Der står i vandet, der står det! Nøgle på venstre side... Jeg skal lige have noget af luft. Hvad? Dude, vi drukner. Kan man ikke få lidt luft? Spis bananer! Nej! Forhåbentligt. På hjørnerne var der et eller andet, man skulle. Jeg er død. Nej, jeg er også død. God damn.